Sikkert nok i din klamme fisse. Den er voldsom en shot, lige så hot når man så bounce DJ, det svære skrots. Det er pikkerot. Din kus er fucking kæbrig. For man pikker nemlig det store dyr, der angriber dit under liv. Stikker en hår op, før jeg tager et hiv af joint. Goddag og velkommen til Jeg har syg i dag. I dag, der har jeg lige et par clips, som jeg fik optaget under de sidste par dage i sidste uge, som jeg faktisk ikke nåede at få med. Så dem vil jeg lige sætte ind. Du ved, der er, så er jeg optaget om dagen, så er der sket noget om aftenen, så er jeg optaget om natten, så er der sket noget om dagen. Så er der nogle ting, der ikke kommer med. Det gør de nu. Gør dig. Glæd dig. Og selvfølgelig, så har jeg i dag været ude og spille en koncert med de andre. Så det var skide fedt, men kig godt. Jeg elsker alle sammen. Ja, nu bruger jeg den anden hånd til kameraet, så det. Der mangler en halvdel i hjertet. Jeg vil ikke være her. Så gå. Så ikke. Velkommen til Jakobs video derfor. Jeg vil lige spille pigtue. Det kan man godt lade mig. Sådan skal vi lege, og når jeg er Martin, det er mig. Nia, nia, nia. Week, week, nia, nia, nia. Gig, gig. Her i showet, der tager vi ikke bandeord for noget, så vil du se min gig. Så har vi tænkt os at brække os i hegnet, og det kan man jo sådan mere eller mindre se på mit bord her. Og det er jo ikke fordi, at jeg normalt drikker mig i hegnet på en tirsdag aften, men nu har min far fødselsdag, så... Hej Gyda. Hold kæft, mand. Jeg fider den. Hvad er lige den, der trykket? Hvad er så fanden nu? Ja. Nej. Kom her. Kom så her. Madsen. Står du og råber af mig? Det er jo her. Så ringer jeg fandme med til mor. Så hjælp Martin! Ikke mere slik. Også dig. Yep. Vi ses igen i morgen, og glem hvad I har set. Jeg hedder Jakob, og jeg elsker jer alle sammen. Hej. Madsen.